Velkommen til. Sig pænt farvel, så følger du mig. Jeg hedder Simon Valentin, og jeg er det her matchday manager. Okay, jeg siger, det er meget nærmest for jer. Ja. Og lige nu, der er vi halvanden time gør kampstart. Og der er en masse mennesker, vi skal snakke med. Og tjekke op på en anden ting. Så du godt mig. Okay? Lukas, du er en tur i parken i dag. Hvordan er det? Det er fedt. Det er et stort sted, må man sige. Og så har det bare været hyggeligt at være sammen med Simon. Du er Lukas. Det er min hjælper i dag. Og det er pigerne, Lukas. Waking a bit as the lamp is getting closer, and the flying carpet is making me slip. Højt op og fedt. Hernede er familiebyen. Databyen, der er sektion 12. Simon, I har besøg af Lukas herinde i dag. Hvorfor er det, I har det? Jamen det har vi, fordi at vi fik en henvendelse fra en organisation, der hedder Børnehjælpsdagen. Og det er en sådan organisation, der hjælper børn, der er anbragte hos plejefamilier, om at få opfyldt nogle ønsker. Og Lukas her, hans tilfælde, det var simpelthen at komme i bakken og opleve, hvordan det var at være til en FCK-kamp bag scenerne. Hvad vil du sige, det er hey! Kan vi lige få den på der? Fordi når vi skal på kameraet lige om lidt, ikke også? Så skal vi, der skal vi kunne se noget FCK. Lukas er med mig rundt i dag. Det er Lars, han er chef for... Ja, okay. Hvordan er det som fan at få lov at være med sådan lidt omme bag kulisserne også? Det er rigtig fedt at se alle de forskellige ting, der sker bag det hele. Man ser jo kun på tribunerne, og så er det det. Vi skulle ned og hente trøjen. Greenkeeper. Yes. Ja. Og alle anførende bliver stemt hver gang, der er spillet en kamp. Så kan man give karakteren fra 1 til 5. 1, det er helt elendigt. Og 5, så er det nede i verdensklasse, ikke? Og parken har opnået et snit på liste 4,5. Så det er helt oppe i toppen. Så nu får de pris i dag, og det vi skal ned og sige til jer, dreng, det er, at 16,42. Hvad er det for en oplevelse, du håber at kunne give ham herinde i dag? Jamen for det første noget, som man ikke kan opleve andre steder overhovedet. Det har været en speciel oplevelse, det har været meget hektisk, og Lukas har klaret det rigtig flot. Men bare det med at være så tæt på en kamp, og tæt på spillerne, og tæt på produktionen, det tror jeg er super spændende for. Så der kunne godt være sådan en potentiel medarbejder i ham på sigt, tror du? Han har klaret det rigtig godt, så det skal jeg ikke afvise. Lige om 10 år, så skal han nok være der. Det er jo noget med, at du har været lidt tidligt op i dag. Hvordan er det hænger sammen, at du kom herover i dag? Jeg har fået det. Vi har sendt det til Ønskebanken, som prøver at arbejde på det, du sender ind og alt muligt. Vores plejeforældre og alt det der. Så har de simpelthen fået det igennem til sidste hjemmekamp. Så er du en glad dreng i dag? Ja, det er jeg. Rigtig god kamp resten af kampen, Lukas. Tak skal du have. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.